din klemmelus, mand. Vi bliver sgu da aldrig færdige eller en skid, mand. Jeg er færdig, ikke? Jeg kan slet ikke have flere klimmer på mig, men du kan det. Men nu vær, mand. Du er kraftedeme så irriterende som Kians far, mand. Du ligner ham fandme også, som dagen er lang. Jeg ligner ham ikke. Jeg ligger ikke og spytter dine klamme unger ud af måtten. Ja, som om det er ham, der gør det. Prøv lige at forestille dig, at han skulle ligge og klemme unger ud af pikkemand, mand. Pænt flækket forårsrulle alligevel. Kian er 14 år gammel, og har nok et ret stort hoved, ikke? Ligesom Samsung med det store hoved, ikke? Du er kraftedeme så dum, mand. Samsung er Sally. Den hedder sgu da Alfonso hoved, mand. Har du aldrig læst bøger, mand? Ja, Samsung. Ligesom mobiltelefonen hele tiden. Nu lukker I kraftedeme med røven, I gør, altså. Kæft. Nu lukker du kraftedeme med selv røven, mand. Men man skal stadigvæk samle klemmer, selvom ens stiller ligner en mobiltelefon med et stort hoved, mand. Ja. Ja, men du gør det ikke, vel? Kom nu i gang, mand. Du ved kraftedeme godt, hvordan man gør. Ja, vi skal bruge 3 liter sejlgarn, ikke? Nu skal vi da ej, mand. Og 7 meter spade. Hold nu kæft med den spade. Hold den kæft med den spade. Hvor du holder I kæft i to, ikke? Slap af, vi siger ikke det, der ligner. Vi har ikke sagt noget, vel? Se så få ryddet op nu. Nå, så snakker du selv. Det er svært at koncentrere sig, når der står en bøsse og roer ind i hovedet, ikke? Så stopper I! Ikke? Der er mad lige om lidt. Se så blive færdig. Der er ikke noget mad, før I har fået ryddet op. Er det forstået? Hallo, hvad skal vi have? Forloren har. Nå, det kunne du sgu da bare sagt fra starten, mand, din sure pik. Swing low.